Hej, Krebs! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Denne læsning er til Krebs, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se både din månetegns video, soltegns video og din ascendant video, fordi nogle måneder så resonerer de andre videoer altså bedre til dig, end dit soltegn gør, altså den måned, som du er født i. Når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak for al den opbakning, der har været for mig. Her i oktober måned har jeg haft 21.000 besøgende. Det er meget overvældende, til trods for, at jeg først fylder over, eller har et års jubilæumsdag, 1. december. Så tusind tak. Uden dig, så var det her altså ikke muligt. Lad os se at komme i gang, fordi der er masser af beskeder til dig her i november måned, kære Krebs. Det første kort, jeg har... jeg vil lige sige, at det har jeg også gjort på de andre videoer, der har jeg introduceret dig for kortene. Så, og jeg gør tingene på en helt ny måned her i november måned, fordi det skal jo ikke være det samme hver gang. Så jeg har taget kort, eller taget hul på Greenwich Tarot kort. Jeg bruger ikke bogen, det er bare så du kan se, hvad det er for nogle kort, jeg har med at gøre. Jeg har aldrig haft arbejdet med dem før, og de har ligget her siden i sommer, så nu synes jeg, det er på tide, at de skal tages i brug. Så har jeg også taget fat i, jeg skal lige have fat i kortene her. Dem her, Gyldne Drømme med Lenormand, og så har vi taget noget Livets Visdom, som du også får nogle beskeder fra, og sidst men ikke mindst, Krystalengle fra Doreen Virtue, hvor du kan få en krystal, du kan styrke dig på her i november måned. Normalvis læser jeg heller ikke kortene på hovedet, og det gør jeg altså i den her måned, bare for at gøre tingene på en anderledes måde, end det jeg plejer at gøre. Nå, der er lidt forsinkelse på videoen, men jeg håber det går. Så tror jeg, det lykkes. Det første kort, du har fået, kære Krebs, det er Mønternes S. Og Mønternes S handler om, at det er dig, der er i centrum her i november måned. Vi har vægtskålen her, så endelig begynder du at føle dig grounded. Du begynder at føle, at der er balance på vægtskålen. Og så er der bygget en masse sten omkring dig, så din foundation, hvad kalder man det, fundament, det er stabilt. Og du har altså en beskyttelsesring omkring dig her i november måned. Vi har alle blomsterne, og i det her tilfælde, så er det hvide blomster, og hvid er symbol på nye begyndelser, på at være uskyldig, og på det her med at virkelig blive fyldt med kærlighed og håb. Og så vil jeg også lige sige, at vi har lyset, som går igennem træernes grene og skinner på dig. Så du er i den grad i centrum i dit liv, og du skinner som en lille sol. Der er nye begyndelser på tapetet til dig, fordi S'er er altid en ny begyndelse. Så der skal altså ske noget nyt for Krebsen her i november måned. Når det så er sagt, Så har du altså lidt udfordringer omkring kærligheden. Du har fået 6 bager, og 6 bager er på hovedet. Så der er altså noget, der ikke går helt som forventeligt i forhold til det her samarbejde. I det her tilfælde, der har vi et kærestepar, som lige har siddet og drukket te og spillet noget skak. Og jeg kan lige vente den om, så du bedre kan se det. Og de er på vej ud af landevejen sammen. Så måske der er en lille smule knas på kærlighedsfronten.
Måske at der er lidt knas med et godt venskab, men det korte af det lange er i hvert fald, at det er lidt svært for dig at placere dine brikker korrekt. Du ved ikke helt, hvordan du skal spille din skakbrikker, og du føler dig altså lidt skakmat, når vi har de seks bager i omvendt rækkefølge. Og når vi har de seks bager ude af balance, så er vi altså selv ude af balance. Så til trods for at jeg siger, at du i den grad er i balance her i november måned, så er det altså ikke sådan, du kommer til at føle det i månedens begyndelse. Det vil først være i slutningen af måneden, at du vil kunne mærke den her balance vokse inden i dig. Det næste kort, du har fået, kære krebs, det er stjernekortet. Og stjernen kommer med et ønske, der går i opfyldelse. Så hvad er det, du ønsker om skal gå i opfyldelse? Hvad du ønsker, må du få? Vi har den her fe, der sidder i den her sø. Og vand af følelser, så der er virkelig gang med i din følelsesmæssige side. Hun prøver at temperere det her vand, eller hun åbner for hanen i forhold til det her vand. Så du åbner ligesom op for nogle følelser, som du har gemt lidt væk, som du har skjult lidt. Og virkeligheden så åbner det her op for en ny begyndelse i forhold til noget, du har ønsket om, noget, du har længtes efter. Og ved, at når vi har stjernen, som i øvrigt er utrolig smuk kort, så må vi altså ønske os noget, men vi har kun ét ønske, og det er rigtig vigtigt, at du ønsker rigtigt, altså. Så gør klart for dig selv, hvad er det, du ønsker, så skal du få det. Det næste kort, du har fået, det er The Haunted Guy, eller God. Og det fortæller, at du virkelig er i en stærk position i november måned. Du har i den grad taget magten over dit eget liv. Og Gud forbyde for den, der kommer i vejen for dig, fordi du har altså hornene til at skubbe hver kriger eller modstander væk. Oven i købet, så har du altså dit netværk i orden, og du er i den grad i berøring med, med dyr. Så måske du adopterer et dyr i november måned, måske du gør en god gerning for et dyr eller for flere dyr, fordi der er som sagt flere forskellige racer på det her kort. Det er også sådan, at vi har de røde blomster hernede for neden, og blomster handler om selvudvikling, så der er i den grad fokus på alt det, du har været igennem det sidste lange stykke tid, kære krebs. Og nu begynder du at kunne høste frugterne af det hårde arbejde. Nu begynder du at kunne se resultaterne. Og det er dig, der står i centrum. Prøv lige at se de her stærke kort. Altså, solen skinner altså i den grad på dig. Du står i lysningen. Vi har skoven her, og lyset lyser direkte ned på dig. Og du står stærkere end nogensinde, så der er altså øjne på dig, kære krebs, her i november måned. November måned kommer med balance, kommer med fremdrift og kommer virkelig med beundrende øjne udefra. Det næste kort, jeg har trukket til dig, er to mønter. To mønter handler om at jonglere sine muligheder, så du går altså med tanken om, at der skal ske noget nyt, og vi har den her mand, som står og boldrer de her muligheder. Hvad skal jeg gøre? Er det det her, jeg skal, eller er det det her, jeg skal? Og han overvejer virkelig nøje, hvad er det, han gerne vil. Så der er altså noget beslutningstagen, der skal træffes, noget, som er med til og gør dit fundament bedre. Når vi har huse, så handler det om vores rummelighed, så du bliver altså mere rummelig i den her proces.
Både i forhold til dig selv, men også til de mennesker, som er tættest på dig. Vi har godt nok lidt mørke tanker, for de mørke skyer symboliserer det her tankemylder, der kan være. Så i den her beslutningstagen, så har du altså ikke helt så målsat forstået på den måde. Der kommer altså til at være lidt tungsind, men solen titter altså stadigvæk ind. Så det, der kommer altså positive tanker, men det er altså lidt overskyet i din tankegang i forhold til den her beslutningstagen. Du er på den rigtige vej, det er bare at fortsætte der, hvor du er på nuværende tidspunkt. Der er en ny begyndelse. Faktisk har alle kort fået, eller alle stjernetegn har fået sværnes S indtil videre. Og du er det sjette tegn, jeg er i gang med at lave. Så jeg tænker altså, det er, der er kun et stjernetegn, der har fået det ret vendt, ellers har I alle sammen fået det her kort på hovedet. Så jeg tænker altså, det her det er altså et tema for november måned, det her med at tage imod den nye begyndelse, sværnes S og S'er i det hele taget, er altid en ny begyndelse. Men fordi at kortet er på hovedet, så er det altså noget, der konflikter med dig. Det er altså svært for dig. Jeg vender lige kortet, så du bedre kan se det. Det er svært for dig at tage imod den her nye beslutning, den her nye begyndelse, og det er svært for dig at turde stole på. Jeg har virkelig det her med tillid, så spørgsmålet er, om der er nogen, der har brudt din tillid i forhold til en ny kærlighedsaffære, i forhold til, det kan være et nyt arbejde, det kan være en arbejdskollega, det kan være en god veninde, jamen you name it, kammerat, bedste forældre, hvor der er nogle bånd, der er blevet brudt rent tillidsmæssigt. Når vi har svær handler om den måde, vi tænker på, og den måde, vi kommunikerer på. Så der er altså også, du føler dig altså lidt blokeret i forhold til din måde at kommunikere. Du føler dig aflåst fra den her nye udvikling. Og det er ligesom om, du vil gerne have den her nye begyndelse, men du holder altså fast i det gamle, og derfor kan det her nye ikke starte. Og jo før du giver slip på den her kontrolfølelse, jo hurtigere begynder den her nye begyndelse. Så det er helt op til dig selv. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er sværdets dronning. Ja, det fortsætter i den her dur, og det er også på hovedet, men nu skal jeg vente, så du kan se kortet. Sværdets dronning, hun har normalt nemt ved at se tingene for, hvad det er, så du har altså svært ved at gennemskue en situation, så der er altså noget blokering i forhold til din måde at kommunikere på, i forhold til din måde at tænke på. Vi har fuglen, der kommer ind fra venstre med nyheder, så det skal ikke undre mig, at en, der har jogget dig over tæerne, en, der har såret dig, en, der måske endda har forladt dig, brudt tilliden, kommer tilbage for at få en undskyldning, eller for at give dig en forklaring, og du ikke lydhører over for den her forklaring. Lilla, som blomsten er her, symboliserer det her med at stole på sin intuition, og stole på det spirituelle, det her med at tro på magi. Så der bliver altså kastet en form for magi over den her situation, og jeg har altså lyst til at sige til dig, uanset hvor meget modstand du har på den her kvinde, den her sværnes kvinde, som er modsat, så har jeg altså lyst til at sige til dig, lyt. Lyt til, hvad de har at sige. Lyt til, hvad de har at sige. Sov på det, og tag så din konklusion derefter, eller træf dit valg derefter. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er månekortet. Det her kamera, det er simpelthen så dårligt. Det beklager jeg, men månen har sit dejlige store smil, og du står her og kigger ned på søen. Søen er fyldt med vand, og vand er følelser, så du observerer altså dine følelser. Du tænker meget over din
Den måde, du handler på, den måde, du agerer på, du reflekterer over livet, fordi du kigger på solens reflekser ned i den her store sum af sø, skulle jeg til at sige, sikkert noget vrøvl. Men jeg er sikker på, at du forstår, hvad jeg mener. Du gør dig en masse overvejelser. Du står endda, og er det en pind, du har i hånden? Der er i hvert fald en pind, og så har vi også fisken, så måske i virkeligheden har du mødt en fisk, der kommer med noget positivt indspark i dit liv. Måske du selv er fisk, men fisken for mig symboliserer også det her med at være legesyg, med at være glad, og fisken... Fisken kommer i dag springende op af det her vand, så jeg har altså lyst til at sige til dig, at du skal altså også huske at have det sjovt i november måned. Du skal også huske at slå dig lidt fri i november måned. Vi har alle træerne. De er godt nok meget tynde, men de er grounded, de er jordnære. Og du bliver altså mere og mere grounded her i november måned. Når det så er sagt, så har jeg trukket 36 til dig, og 36, det er også det kort, der bliver kaldt korset. Det kommer altså med sorg, det kommer med noget smerte, noget uforventeligt, der kommer til at ske. Heldigvis er det et positivt kort, vi har bagefter, fordi vi har, forstørrelsesglasset 44, og forstørrelsesglasset kommer og hjælper dig med at se tingene i det rigtige perspektiv, og se tingene for hvad de virkelig er. Forstørrelsesglasset er en hjælpende hånd til dig. Så det her, der er så smerteligt, det får du altså vendt til noget positivt og noget konstruktivt. Når det så er sagt, så har du altså lige ved siden af kortet 41, som også er... af brøndkortet. Og brønden kommer altså med nye drømme, nyt håb, nyt liv, masse vitalitet, glæde og overflod, nye begyndelser, alt det positive. Men nogle gange så er vi nødt til at grave dybt. Nogle gange er vi nødt til at helt derned, hvor tingene gør ondt, hvor tingene er smertefulde. Det der med at se vores mørkeste sider i øjnene, vores egne dæmoner, fortidens dæmoner, er vi nogle gange nødt til at kravle ind i, for vi kan få fred, for vi kan se tingene i perspektiv, og for at nye begyndelser kan opstartes. Så ved, at der altså i den grad er nye begyndelser til dig, kære krebs, her i november måned. Jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig. Og du har fået åbenbaring, søg klarhed. Så hele det her med at undersøge nu nye muligheder, nye aspekter af dit liv. Få noget mere viden omkring dit liv. Nye begyndelser. Det er svært at se, men der står nye begyndelser, begyndt et nye liv, og så har vi fuglen Fønix, og fuglen Fønix opstår for døden af. Så du er i den gang i en kæmpe udvikling her i november måned. Det kan nogle gange godt gøre lidt nas, men det er altså positivt. Altså, som sagt, vi har brønden, og nogle gange der skal vi altså helt ned, hvor det er mørkt, og hvor det næsten er umuligt at kaste lys, for at vi kan få guldet med op fra bunden af. Konfrontation. Vælg din kampe med omhu, hvis ellers jeg kunne snakke. Så du skal altså overveje, hvilke diskussioner du går ind i, hvilke konflikter at du vil gå ind i, og hvad for nogen du bare skal lade ligge. Dragen, opdag dit mod, så ved du et modigt menneske, og du har hele verden foran af dine fødder. Og så har du fået intuition. Stol på din intuition og tro på dig selv i hele den her proces. Der bliver altså noget ups and downs her i november måned. Men husk på, du er i centrum. Du er parat. Du er mere stærk, end du nogensinde har været før. Og du er ikke sådan lige at vælte af banen. Så det er det helt rigtige tidspunkt på året, at de her
af de her udfordringer, som brønden kommer med. Men husk altså også, at selvom det er hårdt arbejde, når vi har brønden, så kommer der så meget glæde med det. Søg viden. Find ud af noget mere omkring dig selv og din egen baggrund. Spørg din familie. Måske i virkeligheden du er i gang med at lave sådan et familietræ, men opsøg noget viden. Måske den viden, du skal søge, handler om ny uddannelse, om nye veje at tjene din penge på, om nye muligheder i forhold til forretningsforbindelser. Delfinen, vær ubekymret og glad, så husk at sætte dig selv i fokus. Husk at gøre nogle gode ting for dig, kære krebs. Og så har det sidste kort, du har fået, det er at give slip. Lær at give slip. Giv slip på alle de her bekymringer. Giv slip på al den her frustration. Og tag så dit valg. Tag dit valg mod det positive og alt det nye, der skal ske. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, kære krebs, det er en rubin. Velsign dit hjerte. Ræk ud efter følelsesmæssig og spirituel støtte for at hele og hele dit hjerte. Ja, det var sgu da ikke så tosset. Kære krebs, det var hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det bliver jeg så glad for. Jeg ønsker dig en helt fantastisk igennem dejlig november måned. Vi ses til til 1. december til en ny læsning på min årsdag, og det skal fejres. Så hold øje på siden og få dig alle til at vide, hvad jeg kan finde på. Kan du have det dejligt? Hej hej.